Hej småbørn! Jeg synes simpelthen, at vi skal begynde på en Sims Baby Channels igen. Denne gang bliver det en Sims 4 Baby Channels, og der må jeg så sige, at jeg er meget uvidende i Sims 4 i forhold til Sims 3. Sims 3 er faktisk... Jeg kan faktisk det meste. Men Sims 4 har jeg spillet utrolig, utrolig lidt. Jeg fik det til min fødselsdag for 2 år siden, og jeg måske kunne spille det... Jeg kan se, at jeg har alt haft 3 familier i det. Så det betyder, at jeg har ikke spillet det særlig meget. Jeg kan ikke engang huske, hvornår jeg sidst har spillet det her. Plus, jeg ville have det der CCTV, det er sådan noget, hvor der får hår og sådan noget lignende. Og det har jeg ikke kunne få til at virke, uden jeg var nødt til at geninstallere mit spil. Der har jeg så også mistet lysten til at spille spillet. Så jeg har prøvet nu at få det til at virke, og det virker endelig. Så nu tænkte jeg, at nu skulle vi have den her baby chance. For jeg har faktisk savnet at lave baby chance, og jeg synes, det er mega sjovt. Reglerne bliver det samme, som det var i 3'eren. Det der med, at du må kun få barn med en mand én gang, og du må godt få flere børn. Altså, hvis du får tvillinger, så er du bare heldig, men du må ikke få børn med om flere gange. Det synes jeg nemlig, at det svære i challengen er, at man skal have børn med flere mænd. Ellers så bliver det nogle af de samme regler som sidst. Det bliver så lidt... Jeg tænker, det bliver lidt nemmere i 4'eren nu, hvor der ikke er tumlinger. Fordi tumlingerne var lidt den svære kategori, hvor du var nødt til at få dem til at både kunne gå og snakke og pottetræne, inden de måtte blive ældre. Her er der ikke nogen tumlinger jo, så de går bare, fordi når de er spædbørn, må du jo godt lave dem ældre med det samme. Så er de allerede børn, og der mister du jo så lige det svære step. Så det synes jeg faktisk er lidt ærgerligt. Hvis der egentlig kom en pakke med tumlinger, så ville jeg helt klart også købe den, for jeg synes, det er noget, der mangler sindssygt meget. Jeg tænker også, det kommer på et tidspunkt, for jeg tænker, at det er en moneymaker for dem, at de kan sælge det, fordi det er noget, at man er vant til, der er der. Men det er så bare, hvad jeg synes. Og det bliver så det samme regler som sidst. Der bliver ikke rigtig ændret i det. Det er noget med, at selve simmeren, jeg har lavet nu, hun må ikke have noget job. Men hun må godt for eksempel male derhjemme og sådan noget lignende, og hun må kun tage ud fra grunden for at møde fyre og sådan noget lignende. Og jeg har lagt et link ned i beskrivelsen, hvor I kan se, hvad man må og hvad man ikke må. Det er sådan, at jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal beskrive det. Det er lidt nemmere, når I bare lige kan læse det i stedet for. For der er ikke rigtig ændret i reglerne så siden sidst. Det eneste, jeg laver om på, det er, at jeg går ikke efter længere efter kagenavne. Jeg vil hellere lave, som at I kan vælge, hvad mine børn skal hedde i stedet for. Så for eksempel, hvis I hedder Sofie, så kan I sige, at jeg synes, at din baby skal hedde Sofie. Du kan også hedde Sofie og sige, at jeg synes, at dit barn skal hedde Swag Minister. Det er fint. Men jeg vælger selv navnene efter, hvad I synes. Men det synes jeg var sjovere, at I var med til at vælge navnene, i stedet for det her med kagenavnene. Så ved I også lidt mere om det personligt, jeres navn, jeg har taget. Det synes jeg kunne være meget sjovt. Plus, jeg synes, det der med kagenavnene var lidt lame til sidst. Men jeg tænker, at jeg prøver at lave den her baby chance igen. I må undskylde meget, jeg er ikke rigtig... Nu var her, hvor jeg sidder og laver en simmer. Jeg ved ikke rigtig en skid om, hvad jeg laver, fordi jeg er ikke vant til at lave det her så meget i Sims. Så for eksempel, jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvad for en egenskab, altså hvad for en orientering hun skulle have. Om hun skulle have en succesrig familie, eller om hun skulle have en hyggelig familie. Jeg tog en succesrig, for jeg tænkte, at det var et stamtavle, men jeg kan ikke helt finde ud af, om det var, at de skulle have mange penge eller ej. Jeg har bare taget den, for jeg kunne rigtig finde ud af det, og jeg har ikke rigtig prøvet det her spil så meget, så jeg er sådan lidt uvidende. Jeg beklager, jeg er lidt på bare bunden og sådan lignende. Så jeg tænker bare, at vi tager imod det, som det kommer. Hvis der er nogle spørgsmål noget, så skal I bare skrive eller sige til, for så skal jeg nok informere jer om, hvad jeg kan. Okay, så lad os gå i gang med den her baby challenge. Jeg vil sige, jeg er mega uerfaren med Sims 4, så jeg ved ikke helt, hvad jeg laver. Så vi prøver, skal vi ikke prøve en ny by, så vi prøver den her. Nej, jeg prøver det nu. Nå, der var sgu ikke nogen hus. Men vi gider da ikke til at lave et hus selv. Hvorfor er der sådan nogle mærkelige by? kan vi vælge et andet sted måske? Men der er allerede familie, der bor. Nå, se, der kan jeg da få et hus. Hvorfor er jeg 2 familie turister? Hvad er det her? YOLO! Nå, det er der, hvor jeg har lært mig og Michael, og så en anden freak, som skulle være Michaels kæreste, tror jeg det var. Her kan vi jo ikke bo. Men skal vi selv lave vores hus, eller hvad? Jeg forstår ikke helt. Har jeg også spillet en her? Jeg har faktisk spillet 3, det vidste jeg slet ikke. Så slet ikke jeg har spillet det her. Hvor dyrt er det at lave et hus selv? Det er nok... Eller jeg ved ikke, hvor dyrt stået er. Hvis vi nu bare tager plantehuset. Ja, det prøver vi sgu bare. Ja, det er fint. Jeg ved ikke,
Okay, hvordan det her fungerer, må jeg være ærlig at sige. Men vi prøver sgu alligevel. Det skal sgu ikke stoppe os. Nej. Det ved jeg ikke hvad. Okay, så jeg er sådan lidt uerfaren med det her spil, så jeg ved ikke helt præcis, hvordan det fungerer og sådan noget lignende, så I må lige bære over med mig, hvis jeg er lidt nab. Okay. Altså her. Nej, fuck nu, jeg gider ikke at hjælpe. Det burde jeg nok have, men jeg gider ikke have det. Nej, det var ikke det altså. Hvordan køber man møbler? Er det her? Det er her. Okay. Tror jeg. Hvordan, kan man ikke fjerne væggen, når det er pisse irriterende af? Det er så lidt specielt at spille Sims 4 nu, hvor jeg er vant til at spille det andet, så det er sådan, jeg er lidt meget uerfaren i, det skal jeg nok sige. Der er egentlig mange rum i det her. Det var meget godt. Og vi skal i hvert fald have et dobbeltseng, så vi kan få et børn. Vi kan godt give dig sådan en her. Kan vi få noget lyserød? Det er sgu lyserødt nok til min stil. Ej, der er ikke engang lamper i det her hus jo. Okay. Hvad skal vi så have? Skal vi have... Ja, et køleskab er en god idé. Du får bare le crepe, le crepe. Hvad fanden skal være køkken? Hvorfor er der så mange små rum? What the fuck? Det er jo egentlig et ret stort hus egentlig. Nå, men det er sgu da okay. Så det er jo bare køkken her. Det er sgu også lige meget. Kan det ikke være oppe af? Hvad? Er det på grund af de der lortevinduer, eller hvad? Så laver vi sgu bare køkken her. Nej, køkken her. Eller det er et lukum. Hvordan fuck får man de der væg ned? Fuck, hvor de tigerne. Kan man godt stille ting op ad vinduer? Det kan man så ikke. Eller jo, foran dem. Fuck, det gør vi bare. Så... ja. Kan man få en lysråd? Det kan man. Oh my god, hvor det fabulous. Så, det var nok. Oh, 1000 for en fucking ovn. Skal man kan få M-hatter? Ej, hvor smart. Men er det nødvendigt? Nej, det tror jeg nok ikke lige. Det tror jeg nok ikke lige, at det er. Hvad med en scroller? Babys stjerneskraldespand til børn. Skal vi kraften ikke nogen til børn? Ej, det går op for lysrød. Ja. Hvad med opvaskemaskiner og sådan noget? Det kan man ikke få, eller hvad? Nej? Okay. Eller? Nå, nej. Nej, det tror jeg så ikke, du kan. What the fuck? Skal vi så have en håndvask? Nu er vi jo næsten blevet nødt til, så. Så, tror jeg. Så skal vi nok lige have en. Sprinklersystem! Det er kraftedeme smart. Det må godt være knaldrøs. Eller, ej, vi laver den lige lidt. Hold kæft, et stort sprinklersystem. Skal den ikke være over? Nej, det skal den så ikke. Så. Skal vi så også have en røgalarm? Ja, det må vi hellere bruge lidt penge på. Det er meget mod min vilje, men det bliver vi sgu nok nødt til at holde den lidt i liv. Vi skal nok, inden vi bruger alt for mange penge, lige have et lokum. Okay, sgu godt skide på sådan et dårligt lokum. Det er sgu lige meget. Åh, et bad. Hvordan vender man ting, det kan jeg ikke huske. Nå ja. Det er ikke så meget, jeg har spillet, det kan I nok godt mærke. Sådan. Åh, hvorfor er det helt så dyrt? Sådan. Har vi ikke nogen... anonyme poler, what the fuck? Hvad med noget lys? Har ikke... hvad med nogle pæne lamper? Det ville faktisk være rigtigt... kan vi købe en fucking toiletrulleholder? Øj, jeg kan sætte en toiletrulleholder op i loftet! Det er mega smart, så kan hun... se, det synes jeg næsten, vi skal bruge 50 på. Bare lige gøre... hvor koster den ikke 5? Okay, den koster 50, okay. Hvor fanden blev den af? What? Den er der! Jamen, så er det også lige mega smart, når du sidder lige og chiller lidt. Så kan du lige række lidt op for, hvis du lige skal have tørt dit røv. Så skal du lige stille dig op. Det er mega smart. Det er... alle mennesker skal gøre det. Det er faktisk meget normalt med det her. Jeg skal sgu da ikke have nogle køkken på herude. Hvad mangler vi? De skal vel have en bogreol. Børnebogreol. No thank you. Der, bogreol.
skal hun vel have et sted at sidde. Har vi, fuck, vi har mange penge endnu. Hvad sker der? Men vi har så ikke nogen lamper endnu. Det er så også lidt nedsur. Vi bruger 600 bare på at få den her lyserøde. Ja. Kan vi sætte ting på skrot? Skal vi sætte noget på skrot? Det er jeg sgu ikke vant til at gøre. Sådan der. Skrot. Det ser også mega gak ud, men okay. Lamper. Hvor fuck er der lamper henne? Okay, vi skal gøre sådan her. Lys. Hold kæft, den er sød, den der. Det kan vi få en lyserød. Det er ligesom en nattelampe. Se, nu hvor der skal laves børn anden gang. Det er lige... Så. Det skal jeg sgu da meget godt. Hvad er det her? Det er nej. Hvad med nogen? Nå, man kan sgu vælge kategorier. Det var da smart. Jetlampe. Papirlampe. Ja, det tager jeg bare. Se, lige nu har hun faktisk så mange rum, at jeg ikke ved, hvad jeg skal gøre dem. Så lige nu får hun ikke noget. Skal vi have lamper herude? Nej. Nej, så når vi får faktisk det fulde beløb tilbage. Okay, det er jeg ikke vant til, man gør. Hvad er det for en stor lanterne, jeg vil? Så. Det må være lys nok. Det, er det ikke sådan noget, man skal bruge? Det tror jeg sgu da. Åh, hvordan kommer man ud af det der? Sådan der. Hvordan fuck fjerner man de der væk? De skal søst væk. Simologi behov. Hvad? Hav? Nå, der var det. Ah, for helvede, så jeg bare stod og lidt med det i så lang tid. Okay. Skal man så læse noget? Okay, hun begynder bare at lave med. Hvordan er det, man får det der frem, man kan se, hvordan de er? Ej, det er kraftet med løgn, det der. Velkommen til min baby-channel. Min simmer har lige sat ild til sig selv ved at forsøge at lave mad. Ej, du skal have brugt 1000 kroner på at stætte den her lort! Nej, så laver du kraftet med ikke mere mad. Nej, stop. Det kan du ikke finde ud af. Det er kraftet med ærgerligt. Så må du læse noget fucking madlavning. Hvordan er det? Budding i kredsløbet. Nej, det er noget, der ikke det. Pizza og polka. Nej, vel. Kan man ikke? Prøv lige at læse den her. Får man madlavning i det? Nej, det gør man ikke. What? Hvordan får man madlavning? Har hun ikke noget, hun kan... Snup et hurtigt måltid. Cornflakes. Se, der skal der ikke gå ild i noget. Nu hvor du allerede har brændt fucking 1000 kroner af. Hvad fuck er det her? Berolig dig selv i spejlet. Køb et stykke legetøj. Flirt med nogen. Det kan vi godt arrangere. Men du skal nok lige i bad, for du stinker. Efter ting som bad. Det er altså mærkeligt sådan noget. Nu skal jeg lige... Hvad var det, jeg skulle lige før? Nå ja, hvordan fanden får man så man... Køb bøger! Skal jeg også bruge penge på det? Det skal vi se. Færdigheder. Gå med madlavning. Ah, jeg tror nok lige, at når hun har sat ild til sig selv på første gang, så tror jeg lige, vi skal starte bare lige med en madlavning. 75. Så kan du få lov til at læse hele bogen, før du får... Nej, okay. Hvordan? Stop! Så læs. 5 minutter er madlavningsbog, ikke? Har jeg ikke lige købt den? Nå, hun har den måske i sin inventory, eller hvad? Det havde hun fandme. Smups. Hvis du ville være fattig med at være i bad, ville det bare være super dejligt. Hvad er det her? Kameraindstillinger. Ej, seriøst. What? Hun var nøgen udenfor. Hun er sgu da frisk i. Ej, så er kamera. Det er fandme meget godt. Så, kan du lige læse hele den der bog? Hvad er det der? Branden er slukket. Er slukket brand. Yes. Prøv at se, så køber jeg en fucking sofa til en i lyserød til hvad? Næsten 1000 kroner. Der er en fyr. Så, fuck din madlavning. Så skal vi fandme ud og sige hej. Venlig. Så ud med dig. Så. Nu ved jeg så ikke, om det fungerer, ligesom det gør i træerne. For der kunne du bare være sjov, og så scorede du. Hvis du bare var sjov hele tiden, så scorede du, og de ville ikke blive træt eller noget. Flere valg. Sjov.
Så nu prøver vi bare. Nu skal vi bare lige se, om det virker her igen. Fordi hvis det gør, så er det... Så rumvæsener. Ej, nu... Jest. Sest. Nu ved jeg ikke, om man skal sige hans navn. Hvis det virker det her med det sjov, ikke også? Så skal jeg nok fortælle jer, hvordan man får venner. Så hurtigt som muligt. Åh, fløttende! Frækvittighed. Ej, det er måske lige lovligt tidligt at begynde at det frække. Når de sådan kun lige kender hinanden sådan en hak. Flere valg. Sjov. Se, det er sådan her, man scorer. Det er bare ved at være sjov hele tiden. Det er Sims i en nødskal. Hvis I kunne snakke lidt hurtigt, ville det bare være dejligt. Skal vi lige flytte en gang? Oh. Ej, okay, ikke så vildt flytte. Det var måske lige lidt voldsomt. Sjov. Fortæl frækvittighed. Nej, okay, jeg skal lige ud og skide først, så skal jeg nok fortælle dig en frækvittighed. Okay, han kommer ind, det er lige meget. Han er allerede tændt på at gå ud og tisse. Så, ud og være flyttende. Det kunne hun ikke lide. Nå, hun sover. Nå. Kan han ikke lave noget mad til hende så? Okay, nu tager hun lige en lure, mens han er der. Det er sgu da også lige meget. Han kan da komme ind og putte lidt. Det gør han så næsten også. Ej, han vil bare ind og lure lidt. Det skal da også være okay. Men så venter vi da bare lige til, hun er klar igen. Okay, jeg har fundet ud af, hvad vi faktisk mangler. Det var lige da han gik, så kom jeg i tanke om det. Vi har sgu da ikke nogen med telefon. Nej, du kan ikke lave mad. Okay, du kan lave salat fra haven. Du har ikke nogen tomat. Du kan ikke lave noget. Hamburgerkage? Hvad? Kan man lave uden tomat? Enkel portion. Det kunne man sige. Ja, måske skulle du lave det, dame. Hallo? Fortsæt. Skal du have den der fucking tomat, eller hvad? Det kræfter mig. Hvad? Cornflakes. Spis din cornflakes. Så skal vi ud af ham der på linjen. Okay, vi skal lige... Hvordan fanden... Vi skal have en telefon. Det er meget vigtigt, så vi lige kan komme i kontakt med alle vores... Loverboys! Hvor fuck er der en telefon henne? Der er ikke nogen telefoner nogen steder. What the fuck? Hvordan telefon? Vi kan få en fucking grill, men... Ej, vi skal sgu have et malerstativ, så vi kan få nogle monies! Hvis hun havde nogle monies. Har hun... Staffeli. Der var det jo. Der er lige til lidt penge. Hvad fanden drejer man den? Sådan. Så kan hun fandme tjene nogle penge. Indendørsaktiviteter. Vingummibogle. Knogleboglen. Rundtosset. Spillemåtte fra prima perfektion. Hvor er der en telefon henne? What the fuck? Jeg kan ikke få noget af det der. Jeg ville tænke... Hvad med det her? Hvad hvis jeg trykker radio? Nej. What? Okay. VVS. Nej, det er toiletter. Det var forkert. Elektronik må det være. Hvor fuck er der telefon? Nå, de har sgu da telefon på sig! Oh my god, de har sgu da mobil! Okay, never mind. Det var der ikke lige nogen, der så, hvad det hun brænder over. Tag et brusebad, det kan du sgu godt få lov til. Det er også en klam bad. Det er lækkert. Og så kan du få lov til at læse noget fucking madlavning. Hvad er det for en lyd? Og jeg er ikke vant til, at der er så meget lyd i det her spil. Madlavning, så. Og så skal vi ud af... Hvad kan man se i venskaber ind? Der er venskaber. Der er sidst. Hvorfor går hun hele tiden udenfor? Nå, okay. Voksen, bekendt nabo. Hvis han er nabo, så kan han da komme og være nabo lige der. Ja, hvis I forstår sådan en lille en. Ja. Det var faktisk at gå og sige sig selv, hvis jeg lige... Så hvis nu har hun lige fået et hak, så skal hun lige tisse, og så skal vi ud og se på Sest. Jeg ved ikke, hvad vi skal sige hans navn. Sest. Jest. Sist. I don't know. Men okay, vores simmer hedder jo så børneudpresser Avlsen, så vi skal nok ikke klage over, hvad han hedder sidst. Lad nu læs nu din fucking bog færdig, som jeg siger, du skal... Hvor er din bog nu?
Hvor blev bogen af? Hvad man siger færdigheder? Niveau 1. Hvor er bogen? Hvor er bogen? Med maden? Den har hun ikke med på toilet, har hun? Nej. Så galning er hun alligevel ikke. Hvad har hun gjort af min bog? Nå, der. Never mind. Genlæs. Så. Nå, hun et. Det må være nok. Lav mad. Kan du så lave det der fucking salat nu? Fortsæt med salat fra haven. Jeg tror, du skal have den der fucking tomat, som jeg bare ikke har. Rør ikke. Det kan hun sikkert ikke finde ud af. Hun brænder hun sig helt lortet af. Nej, Hvad laver du? Fuck af! Så begynder hun at spise cornflakes. Hallo? Du har mad stående på den? Hallo? Fuck, hun er en sick. Fuck, hun er irriterende. Hvordan? Er det fordi komfuret står i mærke sted, eller hvad? Vi kan da godt rykke det, hvis det er. Sådan der. Oh. What the fuck? Så bruger jeg lige 3 simoleoner på det. Okay. Ej. Nå, det er en gammel mand. Hey, der er sgu da forsamling herude. Er nu? Hallo? Nej, stop. Nej, ikke løb. Jeg vil komme over og hænge lidt ud. Yes! Get to my crib. Hello, fraggert! Hallo! Nej! Fang ham! Hold op med klagsæst, nu kommer jeg. Og lige hjælper dig. Yeah. Nej, han er trist. Skal vi lige gøre ham glad, eller hvad? Hvorfor er han trist? Frækligt, det kan han sgu godt få, når han er trist. Nyt niveau. Ja, det er sgu fint. Komik! Hun kan blive fucking komiker! Kan hun tjene penge på det? Spørg, hvordan den går. Den er sikkert brudt. Lejesyg, det får du fandme ikke lov til at være. Men du kan få lov til at lave det der. Nej! Hvad? Han flygter! Nå, okay, han skal sikkert ind og tisse. Næh! Man får ikke lov til at legesyge, du skal fandme ikke flygte fra mig. Lav en parodi for nogen. Det kan du godt få lov til. Lav en parodi. Det kan jeg lige lave en parodi af dig, Sæs. Nu skal du se, hvordan du ser ud af min uge, når jeg har fået et barn med dig. Og skredet og alt muligt. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Det er fordi, jeg skrider ejendomsværdi. Ja, det skulle sige super. Sjov. Om ingeniør. Er han ingeniør? Hvad med at lave noget romantik? Spørg om single status. Single! Scorebemærkning. Hvad er det for en fræk noget? Hvis den koster penge, den er rosikker. Det håber jeg ikke, den gjorde der. Nej! Det var ikke tid til det! Hvad sker? Stop! Så, okay. Nu prøver vi lige at lave mad igen. Det skal nok gå galt. Ost og toast. Kom så. Enkel portion. Lad være med at gå fra det, please. Please, ikke fucked up. Please, ikke brænd hele mit hus af. Hun lærte det! What? Kan vi få ham der forbi igen? Hello? Snak. Kan man, hvor godt venskab får man af det? For i Sims 3, der er bare sådan, skal du bare lige snakke 3-4 gange, så har du dem på krogen. Og snart færdig med at spise. Space mere.
Se, han lægger på hver gang, og så ringer så snakker de en samtale, så lægger de på, og så ringer hun bare lige igen. Så hun er sådan crazy, ikke? Det er nice. Fuck, deres venskab går langsomt. Kom der med noget på bordet, mand. Er vi tyve til at hænge her? Ja, det er kraftigt i orden. Kan du fandme komme og være aktiv? Kommer lige om lidt, det er fem i orden, så stiller jeg mig herude klar til os. Yes, der var han jo. Kys bunden. Ja, nu går vi sgu helt all the way. Jeg tager et billede sammen, ja, det gør I sgu godt. Fuck, det tager lang tid det her i forhold til de andre. Ja, det er fem i orden. Romantisk. Så det er et våget spørgsmål. Ja, det er bare i orden. Nej, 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 hallo. Vi var i gang med noget her. Stop, du skal ikke stå og læse bøger. Om I ikke bare skal være venner. Det tror jeg så ikke lige, det skal. Hvis hun gerne selv vil fuck det hele op, men altså, det vil... Hvis hun fører, ja, det kan vi sgu godt. Flere valg. Ja, kom så videre. Hvad sker der? Lige at kende. Ja, det kan vi så godt sige. Hvad fuck er det der? Når jeg troede, det var sådan en tungslasker. What the fuck? Fuck, det tager lang tid det her. Giv et kompliment. Jeg ved ikke, hvor meget romantik de skal have, før de må lave første kys. Skal vi bare sige, vi prøver så bare. Okay, de var åbenbart meget på for det. Okay. Okay, det kom hurtigt på. What the fuck? Nej, du skal ikke i seng nu. Nej. Hvad fuck laver du? Nå, så venter vi igen på, at børneudpresseren sover. Så er damen vågen, og der er ikke det der kritiske musik den her gang, så det tager jeg som et positivt ting. Så nu laver vi macaroni med ost. Nej, ikke med toast. Så laver vi en familiestørrelse, så har vi mad til masser af dage, så hun ikke skal lave mad hele tiden. Hvis hun kan finde... Ej, jeg tror det var lige galt. Hvad fanden er det der? Skal vi lige invitere frækkerten forbi også? Det kunne vi da godt. Utilpas. Sulten? Jamen det... Hvad tror du er i gang med at lave? Fløtende? Jamen vi kan da godt invitere frækfyrer forbi. Vi skal jo også til at have nogle babyer, altså. Just saying. Så kan vi jo lige høre invitere ud til hænge. Det er jo bare i orden. Yes! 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 Prøv lige at tage en ordentlig tøj på. Gift tøj. Ja, ja. Spørg til kaldes liv. Ja, det er sgu fint. Ja, hvor fint! Jeg skulle ikke sætte den der... Jeg skulle ikke sætte den der fucking sofa der. Okay. Nu bliver det sgu voldsomt. Løft humør, ja det kan du sgu bare gøre. Okay, så... Fiskehuller? Nej, det tror jeg så ikke lige, vi skal snakke om. Ej, okay, de skal... Hun kan allerede fri til ham, what the fuck. Kærtegn kender det. Skal hun altid fucking lave ting, når jeg er her? Hun er sgu da helt ren! Hvordan? Nu er det romantik, Jørgen, og nu skal vi fandme have det baby der. Er det for tidligt? Han virker ret for... Okay, det... Skal vi... Er der musik? Er der sådan noget babymusik efter? Ej, jeg har ikke lyst til at høre det der. Det er du lykkelig. Ej, Ej, hvorfor er det sådan noget disgusting? Nå, er det sådan noget, at du skal tage en sådan en pregnancy test. Yes, det havde jeg glemt. Så må du godt skride, nu har vi brugt dig. Nu kan jeg ikke bruge det til noget. Hvornår kan man tage sådan en test? Tag den! Kan du tage den nu? Ej, det koster fucking penge. What? Så er det kraftedet min igen. Nej! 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 Oh, so close! Kan vi invitere ham over igen? Har han hovedet noget at arbejde? Jeg vil sige, jeg er kæreste med ham, og jeg ved ikke engang, hvad han fucking arbejder som.
Det virker ikke som om man arbejder sammen. Nu skal vi se snakke lidt med ham her også, eller hvad, så vi lige kan lave et bond. Nu skal I bare se. Ja. Yeah. Så det er sådan her, nu skal jeg lære jer, hvordan man scorer i virkeligheden. Det er bare at blive ved med at ringe til dem, også selvom de ligger på, bare blive ved med at ringe og snakke videre. Ligesom om vi har samtalen for os. Vi skal sgu da have nogle penge. Seriøst, koster det penge at lave malerier i det her spil? Så er vi sgu ikke til at snakke med ham der, hvis vi skal have penge. Så får jeg sikkert ikke engang så meget for det der billede, som man... Oh my god. Fuck, man. Det kommer til at rape mig, det her. Jeg burde lave en regel i den her baby chance, man kommer og blive gift med dem, bare for at få deres monies. Kan jeg sælge det der? Lave en kopi? Nej, kan man ikke sælge det? Sælge til samler. 50. Jeg okay, jeg fik faktisk mere for det. Det der vi sgu mere i. Stort klassisk maleri. Ja, det er sgu fint. Okay, nu har vi 681. Så ser vi lige, hvad vi får ud af det, når vi sådan sælger billedet. Lige se, om hun faktisk laver monies, eller hvad det er, hun gør. Okay, se, vi skal sgu ikke kassere. Vi skal sgu da have nogle penge i kasse. Og så skal vi have ham der sæst på besøg igen. Eller kan hun tage en igen? Nej, det kan hun ikke. Nå, jo. Selv til samler. Okay, hun får faktisk noget ud af det. Hun får faktisk mere ud af det end... Nu går hun bare amok! Shit, man! Nu skal der bare penge i kasse. Ja. Det vil jeg gerne. Hvad er det for... Nej, jeg vil ikke på bar! Der kan vi jo ikke lave noget! Ah, for helvede. Det havde jeg lige glemt. Jeg havde lige glemt, at det ikke var et normalt spil, men det her, det er Baby Chance. Ja, det er fint. Klapperslangen. Skal vi se hjem til mig nu? Spil sig ned! Skal vi lige gøre mig rigtig embarrassed? Nu skal vi lige få ham til at slå op med mig, da. Til noget det til breaks over. Nej, jeg skal fandme ikke fri til, hvordan... Ja, jeg laver lidt lidt dokument. Hey, der er flere fyre. Vældig. Ham skal vi da lige snakke lidt med. Hey, der er en til. Hey, det var skide godt, vi tog på bar. Nu får jeg lige en masse på vennelisten, jeg lige kan ringe til senere, når han begynder at være lidt... han havde Jay, ham der. Okay, det, fuck, hvor er det genialt, det her. Fuck, det er genialt. Nej, ikke gå. Nej. Fuck min date. Okay, nu er hun sådan i gruppesamtale med alle de der tre der. Får hun noget af det? Men fuck nu af det der lorte tv, mand. Fuck, min tænder sidder og blinker i tiden. Nej, hvor er alle fyrene henne? Nej, de tager hjem. Åh, der er en fyr mere. Vildelig præsentation. Hvad var det for noget musik, det der? Hey, der er en mere! Hvad sker der? Har I lige set alle de ofre der? Løft humør. Okay, jeg kan lige kysse ham der på kinden. Det vil da ikke være særlig passende. Hvis sødord. Ja. Hov, min date... Jeg stinker sgu lidt, når jeg er på date. Hvorfor ikke? Åh, de fik lige minus! Oh shit! Du behøver aldrig nogensinde at ringe til mig igen. Hvad gik der lige galt der? Okay. Hvad gik der lige? Der var vist lige noget, der gik lidt galt der. What the fuck? yeah. Okay. Jeg troede ellers sådan, at det gik meget godt, men der skal man bare mere på bordet, end jeg lige lavede. Okay, det var også lidt dumt at gå og snakke med alle andre fyren. Ham fyren, man kom med selvfølgelig, men de kærester, så kan man sgu da ikke sige, at jeg ikke skal ringe til ham. Hvad fuck er det for noget musik hele tiden? Hvad sker der? Fuck nu af. Okay, så går vi i bad. Og så tisser du. Og så går du i seng, og så prøver vi lige ham der at sæste igen i morgen. Det kan sgu... Vi kan godt lige få et baby ud af ham. Det skal vi sgu lige kunne. Så det satser vi på. På
Prøv at se, han kan ikke få nok ham der. Ja, okay, jeg skulle ikke ringe til ham, men jeg synes lige, jeg skal komme forbi og lige sige, hvor er min mad henne? Nå, okay. Nå, du skal nok lige åbne op for din fræk fyr. Han er vred! Oh shit! Oh shit! Skal vi nå vinde vred, så lige... Nej, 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 fuck! Fuck, hun er irriterende! Kan vi så hoppe til det andet nu? Lige før kunne vi. Så? Altså fris? Yeah! Yes! Og nu har jeg ikke lyst til at se liveshowet mere. Det var sådan et... Ej, hvorfor er der sådan noget musik? Ugh. Det er sgu da mere upassende. Ugh. Så er vi klar? Ja! Yeah! Woo! Der er den første på vej! Okay, han står rigtig og glæder sig og er glad. What the fuck? Tænk, vi går det, så du godt skride. Kan vi lige løfte på med, og så kan du få lov til at smutte. Vel, så spiser vi mad. Spis æg med toast. Nu kan vi godt fejre det. Så, nu kan vi ikke bruge ham mere, så skal vi til at finde ud af noget nyt. Så kan vi se, hvem vi har her. Ham der er en ret god venner med, så kan vi lige snakke til ham. Ja, det er fint, farvel. Nu bare tage hjem, du. Nu har jeg brugt, hvad jeg skal bruge. Jeg burde virkelig til at komme videre, ja, det synes jeg også. Nu så er Mitchell og Gavin og Jay og prøv at se alle de fyre, vi har på listen. Det er skidesmart det her. Vi skal ud og møde nogle flere fyre, kan jeg godt mærke. Og så skal vi lave nogle flere penge, fordi hvis hun har det her behov med, hvis hun skal have en baby, gør det, hun skulle slet ikke råd til. Fuck, hun bliver hurtigt tyk. Altså, gravid hedder det. Det var lidt dumt sagt. Skal man lave noget af det her, eller gør det noget? Har man sådan nogle færdigheder i det her spil? Det er jeg ikke helt med på, om man egentlig har eller ej. Hov. Hvad skal vi sælge lortet? Sælge til samler. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om vi faktisk tjener noget på det her, eller om vi ikke gør. Altså, vi bruger penge på at lave maleriet, men vi får da... Vi tjener det mere ind, end vi bruger på maleriet. Tror jeg. Men jeg er ikke helt sikker. Okay, man får sindssygt hurtig malefærdighed i det her. Men nu er jeg også sat hende som kunstnerisk. Den første person må du jo altid vælge. Vi får faktisk mere, end vi bruger, så det er faktisk male popkunst. Ja, ja. Så vi får faktisk mere, end vi bruger, men i Sims 3 kostede det ikke noget at lave et sted forlig, så altså at lave noget på et lager, så det er sådan lidt det, der lidt brudt. Men okay, det gør det så mere realistisk, men jeg synes ikke, det her er særlig realistisk i det hele taget, hvis der kommer musik, når de laver... Det er grimme. Men altså, nu skal jeg jo ikke dømme det hele. Hvad laver? Hvordan drejer man det her? Sådan. Ej, please ikke sige, hun sælger det der til noget godt. Hvad får hun for det? Holy shit. Nu fik hun faktisk meget for. Jamen, så, der, så kan hun bare stå og lave det hele tiden. Det var da en skid. Jeg skal have nogle flere. Så det der er gået, når du får børnene, så kan du bare få dem til at male hele tiden. Fordi det sker ikke noget alligevel. Og kæft, hun får hurtigt det her. Det er sgu ikke særlig mange penge, de har, men nu skal jeg tænke på, at de har ikke nogen, hun har ikke nogen indtægter, så... Se, det der er okay, i forhold til det andet der. Det var da bræk, det der før. Men lige færdig, for at du skulle tisse. Selv det samler, hvad får vi? 200. Det er faktisk meget godt. Det får faktisk så får jeg 120 for hvert maleri. Det er da okay. Nu skal jeg bare have ligesom i Sims 3, hvor man sådan får 1000 kroner og sådan noget. Hvorfor ligger der så meget lort her? Nå, jeg kan ikke finde alt det der med, at hun bare kan tage noget mad. Men det kan hun åbenbart. Det var fint nok så. Hvad er klokken? Okay, vi kan nok ikke. Vi kan sende en sms. Det bliver han ikke sur over, hvad han. Okay, det ligner, det kan blive sur, så det var vist meget godt. Spis ikke med toast. Nå, hun er sgu da mæt. Rød op. Nå, så kan du lige male lidt mere. Abstrakt maleri, det kan vi sgu prøve. De har alt muligt med, at de skal stå og skrabe maden af, alt muligt. Hvad er det for noget? Jamen, det er det, du laver nu. Så nu har vi 1000 kroner. Det går faktisk op af med pengene nu. Så det er jo også meget smart, hvor lang tid man gravid i det her spil. Er det 3 dage eller 2 dage eller sådan noget? Så kan hun bare stå og male uafbrudt, til vi får det der lille baby. Det er fucking smart. Glad.
Ja, det er sgu fint med dig. Selv de samler. Nej, det var sgu ikke så mange penge for den der. Realistisk maleri. Ja, ja. Nu skal vi bare se pengene, der vil derinde. Så længe vi tjener mere end 100 kroner, så er der plus. Men det er fandme ikke nogen særlig store beløb i forhold til, hvad jeg sådan lige havde regnet med at få. Hvor meget maleri har hun? Hvor meget kan man få? Niveau 4, det burde sgu da give lidt. Realistisk! Det er sgu da ikke realistisk, det der. Sælg det lige først. Hvad får jeg for det? Ej, what the fuck? Jeg får værre. Hun synes ikke, det er sjovt. Nu bare sove. Møjo. Så vender jeg bare til, at du er frisk igen. Seriøst, det gør en helt trist, hver gang de vågner, og så er det bare det der møjmusik, fordi der er noget galt. Så det er sådan nogle whiner, ja. Så tis. Ja, det er fint. Så kan du lige æde noget mad. Fjern for der mad, det lyder sgu da som en god idé. Spis frokost. Taco med fisk. Det lyder også ret nasty. Det kan du sgu godt spise. Nu er du gravid, så er det sådan det, de spiser alle mulige mærkeligt jo. Hvad er det for noget frygteligt nattøj, hun er på? Nå, skal vi lige have en på besøg? Skal vi lige have Mitchell på besøg? Han kan jo komme og sige hej. Skal hun nok lige bade først. Nå, det er sgu da ikke super charmerende. Tag et brusbad. Hvad fanden? Ham kan vi ikke bruge til noget. Ja, du kan bare blive derude. Jeg er ikke hjemme. Yes. Ring til nogen. Ja, det kan du sgu godt få lov. Du kan flot ringe til mig. Ja, skal du skride med dig, mand? Det er sgu det dårlige ved dine naboer. Der kommer en par stalker inden. Det er hun så pænt ligeglad med. Hun hygger sig bare derude. Vi kommer... Han har sgu allerede været her. Ups. Oh. Oh, ja. Det er jo meget nemt at rejecte i det her spil, jo. Se, jeg har fundet telefon-appen og det hele. Det var faktisk meget smart. Snak. Se, det går faktisk ret hurtigt med det der. Skal vi lige sende sms dem her og en til ham her også, hvis det er? Se, det går faktisk ret hurtigt. Skal vi lige snakke med ham også? Ej, kæft, det er godt det her, mand. Det fungerer. Hvad med, er der sådan noget online dating i det her spil også? Det kunne faktisk være rigtig, rigtig smart. Kan man, nå, okay, vi skal også have nogle penge. Abstrakt maleri, ja, det var vist noget, det hun fik penge for. Det er sikkert, fordi det bare, det der realistiske var fandme, eller ikke særlig realistisk. Men det er fandme. Fuck, hun er en brokkehoved. Børneudpresser Aarhusen har fået niveau 5 i maleri, det er i orden. Kan du lave popkunst, der kræver myden færdighed? Ja, det er fint. Så skal hun fandme pisse. Så jeg kan lave en kopi af det her brækfoto. For flere penge, end det der staffeli kostede. Eller ikke staffeli er lavet at gøre. Skal vi se, hvad vi får? 187. Giv mig nu nogle ordentlige penge, hvad sker der? Hvorfor synes du ikke, det er sjovt at male? Det skulle da ens færdighed. For stærkere inspiration. Ja, det kræftede mig i orden. Det skal jeg sgu ikke være. Klik for at udvide det. For noget. Ej, hun er sådan en brok, mand. Giv monies. Monies. What? Fuck, det gav lort. Hvad var det klassiske? Det gav kun 46. Det gav engang mere, end hvad læret koster. Oh my god. Please, gik godt. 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 Yes! Hun skal lave det der. Det gav 253. Det kan vi lige se. Så vil vi spise noget mad. Spis cornflakes, ja, det kan jeg lige høre. Stop dit brokkeri. Se, hvad fuck sker der? Hvorfor hun? Det er ikke sjovt. Det kunne hun få lov til at male noget mere. Hvad for? Tag et brugsbad. Du er ren! Fjerner stress. Hvad fanden har hun stress over? Foreslå nogen en skør plan. Du kan få den skør plan, og du kan gå i seng. Det er en crazy, crazy idea. Yes. Oh my god. Stop. Flirt med nogen. Det kan du godt få lov til. Det synes jeg faktisk, det burde du have fortjent. Stop nu, det tuderi. Hvad sker der? Så vi har morgenmad. Rør ikke. Det er billigt.
Hvorfor? Nå, den er sgu brændt af, den her. Så er det derfor, jeg ikke har noget bord. Dagens post er leveret. Er der dame på den? Så er det på regninger. Mit liv. Se, nu har vi lige tjent alle de penge, og så ryger det bare helt ned i skralderen igen, fordi at ja, vi havde faktisk sådan 700, der startede. Og nu har vi brugt det hele på at erstatte det der lort, hun har brændt af. Og så skal vi lige bruge lidt på regninger. Det er fej. Drømmelivet. Men det var også være drømmelivet, hvis han her nu lige kom forbi og sagde hej hej. Yes, Mitchell is coming to Kaya. Eller til udpresser. Fortæl den store nyhed. Ja, nu skal du bare se. Nu skal vi bare lige lære hinanden at kende. Dovenskab, det kan vi lige. Nu skal du bare have det sjovt. Banke på, vildhed. Nu skal du bare se, hvordan hun scorer. Som en tosse. Får hun det sjovt, det her? Hvad er det her? Mød en ny simmer. Du er sgu da for ham der. Se, nu går det. Se, det er faktisk det der sjov, der vinder. Det er så skide godt at kunne. For det får du altså hurtigt venskab på. Lav en party. Sure. Fortæl en banke på. Hvad er det her? Leg en vandpyt. Nej. Fortæl om en vampyr, er det fint? Komiker 3. Mhm. Åh. Ja, han er sgu lidt frak om der. Lav skyre øjne. Ja. Yeah. Se, det her, det er fucking godt. Hun er gravid, men for den første. Den første, der er kun gået sådan 3 dage eller sådan noget. Og hun er allerede i gang med at finde fyr nummer 2. Det er kraftigt godt. Fortæl en fløtende vildighed. Åh, han var sgu interesseret. Okay, det var han. Det var hun også. Nå, okay. Det var faktisk ikke negativt. Og jeg tror, jeg bliver nødt til at give hende et eller andet, så hun kan få noget, noget sjov. Fordi hun whiner lidt. Hallo, du skal være med ham der. Fortæl om vampyrer. Hyldesjovt svar. He's coming close, yes. Ja, nu skal hun lige tisse. Det er orden. Jeg burde se at komme. Jamen, jeg synes sgu, at vi lærte et stort fremskridt i dag. Du er næsten lige så gode venner som ham der. Hvad står hun og læser for? Nu er det jo bare nu, vi skal snakke med den næste fyr. Spis aftensmad. Hvor er alt det der mad, jeg har? Åben. Nå for fan. Det var sgu lidt svært at regne med. Så spiser du. Var du ikke sulten? Det var hun da. Hvad er det her for noget? Legesyg. Leg en vandpyt. Okay, vi er nok nødt til at købe hende et eller andet, der er sjovt, fordi hun... Nej, hun er faktisk meget sjovt lige nu. Så kan hun sgu male lidt. Legesygt maleri! Sådan! Der var den! Det skal bare give nogle gode penge. Hun har brugt 100 på et sted, fordi det gav kraftedeme også nogle penge ind i kassen. Hvis det ikke giver mindst 100, så smider vi hende i seng. Så kan hun ikke lave noget alligevel. Please, jeg gør lort. Please, jeg gør lort. Selv det samler. Og jeg er faktisk 200. Not bad. Not bad. Plant noget. Det ved jeg ikke, hvad man gør. Men du kan få lov til at lave noget klassisk maleri, for det gav gode penge. Ja! Det er dejligt. Det fungerer så. Jeg vil gerne komme over og hænge lidt ud, ja, det er okay. Hosja! Rejected. Vær venlig mod Gavin. Ja, det kan vi sgu godt arrangere. Stop nu dit tuderi. Sælg det her lort. Hvad er det værd? Yes! 300! Sådan! Det er monies i kassen. Det skal hun bare lige male et par stykker af, og så er der penge. Så lav... Hun må sgu da snart skulle føde. Det satser vi på. Vi satser på, hun skal føde snart. Okay, selvom hun har det lort til, så begynder jeg snart at stoppe den her baby challenge, fordi jeg tænker, jeg vil prøve noget nyt, og det er nemlig, at babyen skal have nummer jeres navne.
Jeg gider ikke det der med kagenavnene mere, og, og det har jeg også lidt snakket om lidt tidligere. Men jeg vil gerne have, at min baby skal hedde noget, som I vil have, det skal hedde. For eksempel jeres navn, eller noget, I siger. Så jeg tænker, at jeg stopper challengen nu, før hun får barnet, så I kan have muligheden for at navngive det her barn. Det kan være jeres eget navn, det kan være et opfundet navn, men jeg vælger selv, hvad jeg vil kalde den. Altså, hvis I for eksempel siger, at den skal hedde pølse, så kan det godt være, at jeg siger nej. Men det kan også godt være, at jeg siger, hell yeah! Men jeg tænker så lidt, at jeg stopper den nu, og så kan, for jeg tror nemlig ikke, der går så længe før, at hun er gravid, eller før hun skal have en baby. Lige nu står der faktisk ikke, hvornår hun skal føde. Tredje trimester. Står der trimester? Det går faktisk. Så der må ikke være så lang tid til. Så jeg tænker nemlig, at jeg stopper babychancen nu, for at I har muligheden for at sige, hvad de skal hedde børnene fremover. Det bliver sådan, at I kan bestemme det. Det synes jeg er lidt sjovere, så end at det er mig, der bestemmer dem alle, og det der med kaner, og det gider jeg ikke alligevel. Så det var sjovt, hvis I kunne nævne, hvad I vil synes. Og ellers så håber jeg lidt, at I tager imod den her babychance. Jeg har savnet meget af babychance, og det er sådan lidt anderledes nu, hvor det er Sims 4, men jeg har bare ikke rigtig spillet Sims 4 så meget, så jeg giver det sgu en chance. Og jeg kan ikke få Sims 3 til at virke, så jeg håber, at det her det kommer til at funke. Så jeg håber, I tager godt imod den her, og jeg håber, I er glade for, at babychance endelig er tilbage. Vi ses!